En gang for længe siden i det fjerne østen lå der et land, hvor de lavede magiske lamper. De lamper, der ikke virkede, blev kasseret. Men en dag skete der noget. Den første, der fik den kasserede lampe, var Abdullah. Lampens ejer kunne få 3 ønsker opfyldt. Men da ønskerne var brugt, måtte lampen jo desværre videre. Den gik fra barnehånd til barnehånd, og igennem tusinder af år fik børn i hele verden deres ønsker opfyldt.